God torsdag. Det er torsdag den 24. 24. 24. 24. oktober. Jeg er ikke vågen endnu. Jeg har følt mig forkølet et halvt år. Så det må være noget andet end en forkølelse der. Går en lys, og mine øjne løber i vand og sådan noget. Men der er nok mange, der har sådan noget virusinfektion. Hoster og en muligt. Der er også noget, der hedder coronavirus stadigvæk. Så det er så månedsdagen. Jeg ved snart ikke, hvor mange måneder det er. Og siden op. Men Rusland, der står vi ved hver dag. Rusland har Europa to landsbyer i østlige Ukraine. Men jeg føler, at jeg læser selvfølgelig om den krig. Hver eneste dag på Twitter bliver jeg overskyllet med videoklip, hvordan de med droner dræber russiske soldater. Den ukrainske her, de laver en masse videoklip med rockmusik. Så vi har så den største krig kørende siden 2. verdenskrig lige her, klods op af Europa, fredelig Europa her. Heldigvis i den side af Ukraine her, den østlige side, er fronten, så heldigvis ikke den anden side, men det kan jo også komme jo. Så, og vi har præsidentvalg om 14-10 dage, så kommer der en ny præsident i USA. Det kommer også til at betyde noget for den krig i Ukraine. Om det bliver, nu det kan lidt, det er jo ikke socialdemokratiet, men demokraterne, der bliver præsidenter i USA. Demokraterne eller republikanerne får regeringsmagten. Så hvis republikanerne får magten, så er Trump, der bliver nok. For mindre støtte til Ukraine og en større støtte til Israel. Jeg tror, de vil støtte Israel blindt og levere våben. Vi har også en stor krig kørende ned i Israel nu. Og USA er jo stor leverandør med våben til Israel, som de smider i hovedet på palæstinenserne nede i Gaza der, dræber kvinder og børn. De har dræbt 10.000, de har snart dræbt 50.000 kvinder og børn dernede i Gaza. Og det er våben, der er leveret af USA gratis til Israel. Så hvis der kommer sådan en af præsident Trump, de vil nok, det er mange af en stor del af USA er dybt rigtig meget mere religiøs end i Danmark og Europa. Det er sådan nogle genfødte kristne, sådan nogle, der går i kirke 4 gange om ugen og sådan noget. Sådan en, som jeg var som teenager, også ligesom på pinsemission, sådan nogle, der taler i tunger og sådan noget, og genfødte og tror på, at Jesus kommer igen og verdens frelser. Israel er et tegn på Jesus' genkomst og sådan ting, tror jeg, de får. Derfor støtter de helt blindt Israel. Også bor rigtig mange i New York, bor der over 1 million jøder. Der bor rigtig mange jøder i USA. Som også her i det østlige USA. Der bor bare alene i New York, bor der 1 million jøder, så der er enormt støtte. Også mange af de jødiske familier, de er veluddannede og rige og sådan. Og politiske forbindelser, de støtter jo helt blindt Israel nærmest, uanset hvad de gør, om de så dræber flere hundrede tusind kvinder og børn og sådan. Men det betyder så nok mindre støtte til Ukraine og sådan. Men er ligefrem om USA stopper deres støtte sådan til Ukraine og bare lade Ukraine falde. Lad Ukraine tabe krig mod, at vi kan få fred i Europa og sådan. Det kan også godt betyde, at hvis USA, hvis det er ikke sikkert, USA kommer til hjælp, hvis præsident Trump bliver det ikke sikkert, hvis Rusland angriber nogle af de baltiske stater. Det er altså ikke sikkert, at USA kommer til hjælp og redder Europa. USA har en masse baser nede i Tyskland, som Ramstein-basen og sådan nogle ting. USA har nogle kæmpe militærbaser nede i Tyskland. Kæmpe base, der hedder Ramstein. Nærmest 40-50.000. De har kæmpe, jeg tror, kæmpe forsvarsministermøde dernede. De har også nogle møder dernede på den der Ramstein-base nede i Tyskland. Og har de sådan nogle forsvarsministermøde, hvor de diskuterer deres støtte til Ukraine og sådan. Jeg synes godt, man godt til støtte Ukraine. Man kunne gøre det på en lidt mere snedig måde. Pøs ikke at stille sig op i alle verdens medier og stå alle de der
præsidenter og ledere af verden forsøger at stille sig op i verdens medier og stå klar, hvor meget de hader Rusland, hvor meget de ikke kan lide Putin og sådan noget. De kunne godt tage støttet sådan lidt mere diskret, sådan at det ikke kommer til at presse Europa ud i en verdenskrig. Kunne godt bare have støtte, hvis de har lyst til at støtte, kan de gøre ligesom USA gør. De har deres hemmelige CIA-våbenprogrammer, de støtter alle mulige med hemmelige våben og penge og sådan noget. Så man kunne godt bare godt stille sig op i medier og sige, at de bryder sig ikke om, at Rusland har invaderet Ukraine. At det er det måde, på sig at gøre det så demonstrativt, som de gør nu, fordi de kommer til at presse Rusland ud i en krig med NATO til sidst. Alle præsidenter, statsminister og sådan noget, de har travlt med at stå og stille sig op, hvor meget de ikke kan lide Rusland, og de ikke kan lide præsident Putin og sådan noget. Jeg skal lige huske, at han er jo en demokrat, han er jo folkevalgt præsident. Det er altså den russiske befolkning, han er valgt jo. Han er ikke sådan en diktator, der tilregnes sig magten jo. Han er jo folkevalgt. Men har selvfølgelig manipuleret medier og sådan ting, det er godt klar over. De russiske medier er kontrolleret af staten. Der er altså mange andre steder i landet. Der er så også nede i Afrika, du kan altså ikke. Hvis du er YouTuber nede i nogle af de lande her, Sudan og sådan ting. Kendt YouTuber har 10.000 vis af følgere, bor i hovedstaden. Du kan altså ikke lave videoer og kalde præsidenten en stor kæmpe idiot, og han er stor, fed og grim og sådan. Så kommer der altså nogen og ringer på din dør, så kommer nogen, noget hemmelig politi og sådan noget, og henter en om aftenen. Der er altså mange steder, medierne er kontrolleret af regeringer, de landes regeringer. Der er altså fleste steder i landene, er det altså sådan desværre. Så du kan altså ikke bare sige hvad som helst, det kan man i Danmark. I Danmark kan man stå og sige, at statsministeren er dum, eller fed, eller grim, eller et eller andet. Som jeg selvfølgelig mener ikke. Jeg synes, Mette Frederiksen, hun er en køn kvinde. Hun er en køn kvinde, hun er ikke overvægtig. Jeg har ikke noget imod statsminister Mette Frederiksen. Men som man sagde, en masse negativ om vores lands, Danmarks lands statsminister eller regering, så kommer der altså ikke nogen om natten her og ringer på min dør og putter mig i håndjern og kører mig ud i Vesterfængsel og sådan. Det gør der altså mange steder i verden, så der er altså ikke, man skal også tænke på, hvad man siger, også som YouTuber. Skal man også tænke på, hvad man siger og sådan noget, fordi lige meget hvad man siger, så er der altid nogen, der har en anden mening jo. Altså, jeg støtter jo ikke på nogen som helst måde. Jeg støtter ikke Ruslands krig mod Ukraine på nogen som helst måde. Jeg er selvfølgelig imod. Jeg er imod, at Rusland har invaderet Ukraine. Jeg synes også, at der er imod krig også på den måde. Det er spild af menneskeliv. Spild af penge og menneskeliv. Og alle de der, Danmark har jo snakket 100 milliarder, 100.000 millioner. Tænk på meget, vi kunne have fået for de penge. Danmark har doneret, tror nærmest 60.000 millioner til Ukraine. Tænk på meget, vi kunne have fået for de penge, inden bare på ældreområdet og socialområdet. Man kunne have hjulpet udsatte unge og bygget boliger og sådan noget til hjemløse. Så om det er mere vigtigt for vores regering at bare give vores penge med til missiler og ammunition, end at bruge til vores egen befolkning og sådan noget. Det er jo nemt nok at give noget væk, der ikke er ens eget jo. Det er jo nemt nok at stå og sole sig i medier og bare give 10.000 vis af millioner væk. Altså 10.000 vis, 10.000 millioner, det er 10 milliarder så. Og 100 milliarder, det er altså 100.000, det er nemt nok at stå og give 10.000 vis af millioner væk, der ikke er en tegn penge og sådan. Men det er selvfølgelig vigtigt at støtte Ukraine. Man kan støtte Ukraine humanitært. Man kan støtte Ukraine via alle de der FN-programmer, alle de der United Nations. United Nations har en masse programmer i forskellige udviklingsprogrammer. UNDP, United Nations Development Programs. Altså man bruger så ikke dansk internet, man bruger de der, det hedder så ikke FN, det hedder United Nations. Der er så ikke noget, der hedder FN. Der er det hedder UN, det hedder United Nations. Der er også noget, der hedder
World Food, WFP, World Food Programs. De har også det her så verdens fødevareprogrammet på dansk, men man bruger så ikke sådan nogle dansk på internationalt. Men det der WFP, World Food Program, de har så også noget i Ukraine. Man kunne støtte alle de der milliarder, man kunne give det til WFP. Man kunne give det til de der landsafdelinger, de der United Nations Development Programs, der er regionale udviklingsprogrammer, som støtter. Man kan også give dem til Røde Kors, Red Cross Ukraine, i Røde Kors Ukraine, man kunne støtte nogle penge der. Jeg ved ikke om vores SVM-regering, om de overhovedet har givet nogle penge til Røde Kors i Ukraine. De er så travlt, de gerne vil hjælpe Ukraine, men har overhovedet givet, om de overhovedet har givet nogle penge til Røde Kors i Ukraine. Det tror jeg ikke engang. Jeg tror ikke, de har givet Røde Kors på 100 millioner til humanitær arbejde. Der er mange ting, man kan gøre. Man kan også købe en masse nødgeneratorer og powerbanks, store professionelle powerbanks. Ligesom sådan nogle Tesla Power, altså sådan store mega powerbanks til deres sikkerhedsrum, deres bunker og sådan noget. De har vist tusind rundt omkring Ukraine, de har mange hundrede bunker, sådan nogle sikkerhedsrum. Hvor der er lidt madrasser, mad og noget lys og sådan nogle ting, de går i sikkerhed, når russerne bomber deres byer med missiler og sådan ting. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men det er sådan nogle ikke bunkers. De har sådan nogle sikkerhedsrum. Tusind af dem rundt. Danmark kunne donere store powerbanks og generator, mad og sådan nogle ting. Så donationer pøver sig altså ikke at være til granater, våben og missiler og sådan noget. Så man kan så støtte Ukraine rent humanitært. Og så den ukrainske stat må så selv skaffe de våben med deres egen penge. De må selv gå ud og fremstille deres Ukraine er et kæmpe monsterstort land. De fremstiller sig selv våben dernede. De har selv fabrikker, der laver patroner, granater og alt muligt. Nej, jeg synes ikke, det er rimeligt, at danskere skal betale skattepenge til en krig et eller andet sted i verden. At Danmark, danske skattepenge skal være med til at finansiere eller en kæmpe krig et eller andet sted. Det er så også tage et parti. Det er også en form for stat, det man kalder statsfinansieret terror. Det er når et stat går ind og finansierer en partner i en krig. Jo, der er altid to sider af der ser på en krig. Jo. Den ene kalder de andre terrorister, og den anden de kalder alle sammen hinanden terrorister. Så man får gømt der også. Nej, dem der griner ikke, de mener alle sammen, det er den anden, der er den dårlige. Så det kommer til at, og når der er præsidentvalg her snart, så kommer det til at betyde noget på den krig. Så jeg tror ikke, ham der præsident Trump, det har jo nok ikke rykket ind med amerikanske soldater og hjælpe Ukraine og imod Rusland. Så på den måde kommer de altså ikke til at hjælpe. De kommer nok til at hjælpe Ukraine også, bare ikke på samme måde som den anden regering gør nu. Den der Joe Biden-regering. Nej, det er sådan en amerikansk præsident, der tænker mere på egen behov i USA. Egne arbejdspladser i USA og egen økonomi, de har enorme problemer i USA. De har millioner migranter, der vælter ind over deres grænser hernede på sydfra. De har kæmpe hurricanes, kæmpe naturkatastrofer og kæmpe tornadoer. Så de har altså masser, og så de millioner hjemløse. USA har altså også en stor fattigdom. De har enorme sociale problemer, fordi de har valgt sådan et system, som de har der med